Og dermed så kan jeg byde velkommen til dagens studiegæst. Og det er denne mystiske herre, der formummer sig inde bag hjelmen her. Goddag, goddag. Tag hatten af. Det plejer man at gøre, når man kommer ind i varmen her. Det er Guren, der spiller amerikansk fodbold herhjemme. Lad mig tage hatten der, så kan vi måske vende tilbage til den. Hvad i alverden, Guren? Hvad for en dansker til at vælge en så lille idrætsgren, og en så speciel idrætsgren som amerikansk fodbold her? Det er jo det, at jeg synes, at sporten er meget fascinerende, fordi at du har så mange forskellige aspekter i det. Det er mere kompliceret, end det umiddelbart ser til. Jeg tror, det er folk, der måske står og skubber lidt til hinanden, men der er meget mere i det, end det er. Hvor mange er I, der spiller amerikansk fodbold her i landet? Den klub, som jeg kommer for, Copenhagen Vikings, som er den første klub her i Danmark, der er vi cirka en 60-70 stykker aktive medlemmer. Det, der er det fascinerende ved det, altså nu har vi jo vist det i sportslørdag, amerikansk fodbold viste vi for en måneds tid siden, og der var ret mange seere, som syntes, det var der noget gysligt, voldeligt noget, og du siger også, man skubber lidt til hinanden. Hvad finder du så fascinerende ved det? Det er vel nok den amerikanske livsstil, altså der afspejler sig lidt i den sport, det er lidt med lidt blod og lidt vold og spænding i hele taget. Ikke? Lidt blod og lidt vold, er det en afspejling af det amerikanske samfund, som det har været nævnt nogle steder? Altså det er den måde, amerikanerne godt kan lide at tænke om deres samfund på, ja, det er det. Og når man skal ud i samfundet, enten det er sportssamfundet eller er det virkelige samfund, så skal man sådan beskytte sig. Ej, lidt. Det behøver man godt ikke. Man kan tage nogle steder og sige aktier på i stedet for, hvis man skal ud og lave nogle forhandlinger. Hvis man skal spille sport, så er det sådan her. Ja. Det kan man. USA, de talte jo om verdensmesterskabet, da de spillede Super Bowl-finalen, som vi så i januar. Jeg har altid haft den opfattelse, at bortset fra USA og Japan, der var der ikke rigtig nogen steder, det blev taget seriøst. Er der andre steder, man spiller amerikansk fodbold? Jeg vil faktisk sige, at det eneste land, der mangler i Europa, det er Danmark. Det er lige kommet til her nu. De har ligaer over hele Europa. De spiller blandt andet professionelt nede i Italien. Og der er diverse forbund, som er blevet dannet netop for europæerne, så de kan komme til at spille amerikansk fodbold. Guren, er det korrekt opfattelsen, som jeg ser spillet, at det dybest set, hvis vi glemmer alle de mange, mange regler, der er, at det dybest set drejer sig om at løbe modstanderen over ende med alle midler og så vinde terræn? Er det filosofien? Det er filosofien. Vinde terræn og så gøre det så hurtigt som muligt. Ja, og for mig at sige, må man stort set også alt. Man må angribe, man må næsten slå hinanden, sådan som jeg ser det. Man må ikke gå i ryggen, man må ikke angribe bagfra. Så på den måde, der afspejler det i hvert fald ikke det virkelige samfund. Nej, det er nok, ja. Altså, at slå og at spænde ben og, hvad hedder det, skubbe ryggen, det mås altså ikke. Det må man ikke. Men altså, skubbe til folk, det er helt fuldstændig lovligt. Altså, det som vi på normalt fodbold kalder for obstruction. Om et øjeblik skal vi overse årets finale i Super Bowl. Nu tager jeg lige den her hat med ud. Men lad os prøve at komme ud på gulvet en gang og så se, hvordan du egentlig har beskyttet dig, når du spiller amerikansk fodbold. Ja, først så skal vi... Nu er det jo ikke noget reklame-tv endnu, fordi ellers så skulle man nok have kommet med et godt vaskemiddel til det her. Men Guren har lige været ude og spille, og derfor er der lidt smus på. Altså, hvis jeg nu står her ved siden af dig, jeg bliver nødt til at rette mig lidt op, for du er næsten 2 meter høj, kan jeg se, eller sådan noget lignende. Men du ser også ud, om du er 2 meter her. Hvis jeg nu slår her, hvad sker der så? Gør det ondt? Det går overhovedet ikke ondt, nej. Prøv lige at knappe op, så vi kan se, hvad du har indenunder. Og den dragt, du har på her, den er helt identisk med det, som spillerne har i amerikansk fodbold. Det er ganske rigtigt, ja. Prøv at forklare det. Identisk. Hvis vi starter heroppe ved nakken, så har jeg det, som jeg kalder for en neck roll. Det er for at beskytte nakken. For at man ikke skal få nakkebrud, eller hvad? Ja, altså for, når du kommer, hvis der kommer modstand ind i dit hoved, at din nakke ikke bliver slukket for meget bagud, ligesom for eksempel et biluheld. Ja, min skulderbeskytter. Der går helt ned til omkring mine brystmuskler og selvfølgelig over skulderen, og den går også om bag ved ryggen. Jeg har min ribbensbeskytter, beskytter med ribben hele vejen rundt omkring. Jeg har min hoftebeskytter, skridtbeskytter. Jeg har også en beskytter til mit haleben, lårbeskytter og knæbeskytter. Og så har jeg diverse beskyttelser for armene. Når vi nu er i gang med at lade optrædes med sådan en mindre striptid her i sportsløjder, prøv at knappe op og lad os se, hvad du har indenunder. I boksning ved man jo, nogen ved måske, at bokserne har skridtbeskyttere på for at beskytte de lidt mere ædle dele, men I er endnu bedre beskyttet. Det er ikke bare... Det skal beskyttes hele vejen igennem. Det skal det. Lad os se, hvad man har. Blandt andet også op omkring hoftebenet. Ja. Jeg har min skridtbeskytter herinde. Jeg har min hoftebeskytter her. Og som sagt, min halebeskytter herom bagved til halebenet. Nå ja, nu står ved siden af dig her, Guren, så er der, jeg finder det næsten helt grotesk. Altså nogle gange synes du ikke, det er lige morsomt nok med alt det, I skal have på? Altså nogle gange, når man står derude i fældeparken og skal til at spille, så vil jeg nok sige, så tænker man nogle gange, hvad pokker laver egentlig herude med alt det her? Jeg står og fryser der er minus 10 grader. Ja. Det kan godt være lidt hårdt en gang imellem. Men det er altså, hvad der bliver påkrævet det her.
Ja, den der skulderbeskytter, den vil nok gøre sig ude i byen, sådan der under, under jakse. Lad os lige tage hjelmen med, når vi nu er i gang her, så lige se, hvad der er inde i hjelmen, hvis vi kan få et billede ind af den. Der har du også en beskyttelse til hovedet. Ja, der ligger nogle luftkanaler, hvor de luftkanaler er beregnet til at afdæmpe det stød, man ellers kan få i hovedet. Og til nakken selvfølgelig, og til kinderne. Og så har jeg min hagerem her, mit mundstykke, og så min, det som vi kalder for en face mask, det vil sige visir, ikke? Ja. Og nu ved jeg ikke, hvor meget vi var inde på. Nu snakker vi i hovedet. Jeg ved ikke, om vi lige kan lægge den her ved siden af, men det kan vi godt. Men altså, de der ting, du har malet op i hovedet, det er Redskins, det er Washington rødhud, og vi skal se. Hvor meget tror du på, at der er psykologi i det? Hvor meget tror du på, at det har en praktisk betydning, at man maler sig der under øjnene? Altså, den officielle forklaring er, at når man står i sin startposition, den lidt forkrøblede position der, så er det, at man, hvis, når man begynder at svede, så solen, der eventuelt kan komme ned, afspejler de svedperler, man har, og så blænder ind i øjnene. Det er den officielle grund til, at man maler den sorte streg. Min grund, det er blandt andet for at afskrække fjenden. For at afskrække fjenden? Simpelthen, ja. I idræt gælder der normalt en masse gode udtryk. Tab og vind med samme sind, og jeg tror, det var Cooper Teng, der sagde, at det vigtigste ikke er at vinde at være med. Kan du lægge noget af de ord, som en amerikansk træner sagde i amerikansk fodbold? Der er det vigtigste ikke at vinde. Det er det eneste. Det er alt. Er det så kynisk, så kontant? Det er det, ja. Hvis du nu kigger på mig hjem, så har jeg en lille skrift bag på mig hjem, hvor der står No Gods, No Glory. Lad os få den op igen, hvis du så kan vise det. Bagpå på hjemmen står det her. Her har vi det. Prøv lige at gentage det. Der står No Gods, No Glory, og det er ligesom en lille skrift, man sætter bag på sit hoved. Det må man så stå indenfor. Du må nok lige oversætte det til vores seere. Det de betyder, at hvis man ikke har nogen courage eller noget mod, så får man heller ikke nogen hæder. Nemlig? Det er det. Og der er nogle forskellige, de forskellige medlemmer på holdet, de så pynter deres hjem på deres forskellige måder. Og det, så må man så stå indenfor det, som man så står og påstår, ikke? Ja. Okay. Ja, men Goran, du bliver siddende her og ser finalen sammen med os, for nu skal vi nemlig til årets Super Bowl-finale mellem Washington Redskins. Redskins, det er altså rødhuderne, enten de har sorte streger eller andre streger i hovedet, og så er det Denver Broncos. Det er andet år i træk, at The Broncos er i finalen. Nogle af vores sportslærere, der ser, husker måske, at vi engang i januar viste sidste års finale, og der mødte de New York Giants i en finale, som Denver Broncos tabte til New York Giants. Ved den lejlighed, ja, der forsøgte jeg at speak mig igennem indslaget og forsøgte at give nogle forklaringer på, hvad amerikansk fodbold er. Det har vi sådan set valgt at se lidt stort på denne her gang. Der er mange, mange taktiske og tekniske finesser, men lad os forsøge noget andet. I stedet for, at vi kommenterer spillet herhjemmefra, så skal de få det på den amerikanske vis med nogle kommentatorer, der ikke ligefrem kan beskyldes for at være mundlamme. The Washington Redskins, the National Football Conference champion. Against the Denver Broncos, the American Football Conference champion. Super Bowl 22 live from Jack Murphy Stadium in San Diego. Ja, Doug Williams er faktisk den første sorte quarterback, der har været med til at vinde en Super Bowl-finale. Der er nok mange, der kan undre sig over det, for der er ellers mange sorte spillere med på holdene. Men det er altså som om, at quarterbacken, som er nøglespilleren i det hele, ja, i USA, der vil man altså åbenbart ikke have, at det er en farvet spiller normalt, der har det. Og Williams var kun kommet med som reserve. Nu blev han nøglespiller. 3,5 time finalen. Her havde vi klippet ned til et sammendrag på 35 minutter. Super Bowl amerikansk fodbold, der jo oprindeligt kommer fra rugby, derfor også den ovale bold. Ved siden af mig har jeg stadig vores ven Goran siddende. Goran, mens det her indslag har kørt, der har telefonerne på vores omstillingsbord ikke stået stille. Der er en hel masse unge mennesker, der vil vide, hvad det koster, og hvad de skal gøre, hvis de skal spille Super Bowl herhjemme. Hvad koster det sådan et udstyr, du har på? Sådan fuld udstyr med, hvad jeg har på, rundt regnet 4.000 kroner. 4.000? 4.500, ja. Kan det gøres lidt billigere? Det kan det godt, men jeg vil ikke tilråde det. Altså, det er jo et spørgsmål om, at det udstyr skal være sikkert, og at du skal få nogle skader ved det udstyr. Ganske kort, Goran, hvis de unge mennesker, der nu har ringet, nærmest består med os med opringninger, hvis de skal spille, hvad gør man herhjemme? Ja. Du kan enten læse om os i InSport Magazine, eller kan du ringe til vores telefon med automatsvar på 01 29 24 68. Ja. Det var der en form for reklame-tv her til sidst, men mange seere er i hvert fald interesserede i at komme med.